Mit navn er Nikolaj. Jeg arbejder som kok hos Friland. Ribeye eller entrecôte. Forskellen på de to udskæringer er, på ribeyen har vi det her lille øje med fedt og har en marmorering i kødet i forhold til entrecôten, hvor vi kun har fedtkanten på den ene side. Det er begge to møre udskæringer, og de skal cirka stege 2 minutter på hver side. Tag kødet ud 15-20 minutter før stegning. Det er en god idé, sådan så kødet er tempereret, inden det ryger på en varm pande. Lad os få entrecôterne på panden. Jeg starter med at lægge dem på fedtsiden ned på den varme pande, og det er vigtigt, at panden er varm. Vi vil gerne udnytte, at der er masser af smag i fedtet. Nu får den cirka 1 minut på hver side, og så de sidste minut på hver side tilsætter jeg smøret og eventuelt krydderurter og hvidløg. Nu kan vi også se, at bøfferne får en stegeskorp, som smøret er med til at hjælpe, plus fedtet fra fedtkanten af. Så vil vi gerne have noget af de gode smag her op på bøffen. Så har den cirka fået 2 minutter på hver side i alt. Af med bøfferne. Lad dem hvile i 5 minutter inden servering. Smukt, rosa stegt. Velbekomme.